Jeg kan måske starte ud med at fortælle om, hvad jeg ligesom har oplevet. Det er også lidt svært at sidde og sige lige op i et ansigt, men... Da jeg var 19 år, var jeg på Roskilde Festival. Der er en meget festlig, meget energisk stemning herover i den der camp med mange folk fra queer-miljøet. Jeg ender med at snakke med en fyr. Han var høj, ældre, moden, så han tilbyder mig noget af sin papvin. Vi kysser, og jeg synes, det er ret spændende. Jeg kan ligesom huske, at så foreslår han, at vi går over i hans telt, der lå lige ved siden af. Jeg kan ikke huske, at jeg sagde noget. Jeg kan bare huske, at jeg fulgte med. Og så det næste, der ligesom sker, det er, at vi ligger inde i det her telt. Og at vi begge to ligger nøgne. Jeg kan ligesom mærke, at der er noget i mig her, der ikke lige er med på den her. Så bad han mig om at give ham et blowjob. Han var meget, jeg kan bare huske, at det var meget aggressivt i den måde, han ligesom bad mig om de her ting. Han fortalte mig, hvad jeg skulle gøre, og så gjorde jeg det. Og jeg kan huske, at han sagde ting, jeg gjorde forkert. Så bad han mig om at vende mig om. Så tror jeg måske egentlig, at jeg tænkte, at så kan det være, at han ligesom kan finde ud af det. Der nu jeg ikke kunne finde ud af det andet. I homoverden, der er sådan fokus på sex og hurtig sex. Og sådan så kan man hurtigt komme til at komme ind i de her situationer, hvor man bare gerne vil blive accepteret af en person i det her miljø. Hvis man tilhører en seksuel minoritet, så er man i højere grad end andre grupper udsat for seksuel grænseoverskridende adfærd. I øjeblikket, så tror jeg ikke, at jeg kunne se, at mine grænser, de blev overskredet den aften. Fordi jeg havde hele tiden en dårlig mavefornemmelse, men jeg tænkte, at det var sådan, det skulle være. Sådan her er det at have sex første gang. Så derfor så slog det mig aldrig, at jeg skulle sige nej. Noget af det, som måske kan være svært, det er der, hvor vi har folk, som er nye i miljøet. For de yngre mænd, kan de ældre mænd være deres indgang til et miljø, som de måske ikke havde adgang til før. Så vil det ofte være der, hvor magtubalancen kan komme i spil, fordi den ene partner vil være nervøs for at sige, nej, det her har jeg faktisk ikke lyst til. I går efter skrev en besked ned til ham fra festivalen, som ligesom på en eller anden måde konfronterer ham med det, jeg oplevede. Jeg håber, du ser den besked som en mulighed og ikke et angreb. Hilsen Peter. Send. Det undrer mig nemlig meget over, at der ikke ligesom blev sat spørgsmålstegn med, at jeg følte mig så paralyseret i øjeblikket, at man ikke har kunne mærke det. Det synes jeg måske sådan det største. Altså, fordi hvis jeg var sammen med nogen, så virkede helt paralyseret eller sådan helt frosne, så ville jeg da helt klart lige finde ud af, om alt var okay. Jeg har faktisk allerede fået svar. Jeg er helt klar på at snakke med dig. Vi kan for eksempel finde en dag. Jeg kan måske starte ud med at fortælle om hvad jeg ligesom har oplevet. Det er også lidt svært at sidde og sige lige op i et ansigt, men det var i hvert fald en oplevelse, hvor jeg ligesom har følt, at mine grænser er blevet overskredet. Altså jeg har sådan først gået op for mig, tror jeg, et stykke tid efter. Jeg har også forstået sådan her nu, efter jeg sagde med dig, at det var ting, der var ekstende den aften. Jeg forstår vildt godt, at man fryser. Det har jeg også gjort. Jeg har også oplevet, at du går ud af din krop, og du fryser bare. Og du ligger der, og du nærmest som om nogen gør noget med din krop, uden at du er med på det. Og det er virkelig ked af. Jeg synes bare, at du er virkelig modig, der gør det her. Sådan helt seriøst. Og jeg tror, at de her samtaler er så vigtige. Sådan, man kan ændre noget. Fordi der er virkelig en tendens. Jeg vil bare sige undskyld for, at du oplevede det her. Selvfølgelig er det ikke, altså, er det ikke okay. Men jeg forstår også godt, at det også er et mønster. Det var virkelig sådan øjenåbne, synes jeg. Det var virkelig sådan vildt, hvor meget vi havde til fælles.